Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til denne her video. Jeg har ikke lavet en video i lang tid, og det ønsker jeg meget for. Jeg har også en video, som jeg lige har været i gang med at opdatere, som er på vej. Men ja, der er lidt det, der skal fikses på den inden. Men jeg har fundet sådan et bilspil her, og hvis I ikke vidste det, så kan man få en privat server, og det kan I også gøre, hvis det er. Men ja, så tænker jeg bare, at vi skal prøve nogle af de her biler her. Bare for så at lave få på bar. Så kan vi lige få testet lidt af altså jeg har lige været inde på det, hvor der heller ikke rigtig var nogen inde på, og det var altså, der var der faktisk ret mange fede biler, så jeg tænkte, det er der prøve det, altså, så kan vi lige så godt lave en video af det, så, men lad os starte med den her, bare lidt sådan tilfældigt, start den her, så, ja, så kan I høre den. Hold da magle, mand. Wow. Og så har jeg tænkt mig at gøre det hele tiden, så kan vi bare vise det. Ja, tænkte jeg. Men hold da magle. Den er holdt bilen her. Så nu skal vi kunne tage den her. Det er mærkeligt nyt. What? Og den kommer op på bagølen her. Okay. Den er sej. Okay, jeg kommer lige drifterne herinde lige ved. Jeg kan huske, hvad hedder sådan nogle her. Vi kalder dem bare minibiler nu. Jeg kommer lige drifterne i minibiler. Ej, what? Så er lidt en faldskærm på. Det er sejt. Det er bare sejt. Jeg kan lige komme og røre ude på græsset. Nå ja, lad os lige reset. Tænkte jeg. Nå, ja, whatever. Jeg er lige nødt til lige at gå ud og så gå ind igen. Så den her bil, den skal vi i hvert fald ikke det bruge, fordi den kan i hvert fald ikke til at virke, så whatever, ja. Men i hvert fald, den har jo brugt nu, og denne her, og der er ikke, hvor står der sådan blinker. Nå, den der har vi også brugt. Men jeg tænker, vi skal bruge en rigtig fed en. Hvad kan lige være en rigtig fed en? Jeg har en idé. Jeg så sådan nogle her, hvor der var en sidst. Der var faktisk meget fed, sådan her. Nu skal vi farve den her. I lytterne. Okay. Holy crap. Den her skal vi prøve. What the heck? Ja, det går meget godt det her. Det. Ja, hold op, vi viser lige. Nå, den er den prøvede jeg. Sådan lige der kom, der var en 10 stykker. Hold da meget, det var faktisk vildt. Okay, det var den anden side. Nu skal I bare høre. Slap dig af.
Jeg skal lige sidde den der. Jeg kender ikke den der snegl der. Det er sådan mega godt. Jeg skal lige sidde der. Jeg skal nok en bil. Det siger man bare. Det siger jeg bare. Nå, nu kan vi da prøve... Kan vi vide, om sådan en her vil... Så fancy. Kan de tænde eller hvad? Okay, hør det nogle tænder. Og det er det? Eller... Det er da dårligt, det der. Det er ikke. Nå, jamen, nu prøver det den her. Hvor kan jeg køre de her biler? BMW, dem må der kunne køre. Hold da! Wow, ej. Det er det helt svært. Er I klar? 3. Ej. Hvad sker der? Ja, hold det meget. Den her. Den var det, der hedder lavne. Det må man sige. Jeg siger bare damn. What? Okay, nu skal jeg prøve. Hold.
Hold da meget. Så lige hvor hurtigt den kører, den er 500 km i timen. Det er det, der hedder møg. Som hedder meget. Det er meget. Det er faktisk sådan ret meget. What the heck? Ej, nu skal vi prøve dem her. What the heck? Ej, den er faktisk ikke engang hurtig. Nu tror jeg, den er hurtig. Nu tror jeg så til gengæld, den er hurtig. What the heck? What the heck? Okay. Den er helt cool. That's cool. Men jeg kunne ikke tænke at sige. Skriv lige ned i kommentaren, hvis I gerne vil have en part 2 af det her. Fordi jeg tror bare, at jeg slutter videoen af her. Så skriv det ned i kommentaren, hvis det er, at I gerne vil have en part 2 af det her, hvor vi prøver nogle biler. Og så kan I lige skrive, hvad det er for nogle biler vi har. Der er en hel masse biler her. Så ja, alle mulige biler. Men i hvert fald, vi ses bare i den næste video. Adios.